Den her bog, den hedder Lennon uden filter, og det er en dansk oversættelse af det sidste store interview, der blev lavet med John Lennon, kort før han blev dræbt. John, han siger, The Beatles tog hele vores liv, vores ungdom, hvor vi som alle andre burde fjolle rundt og ryge pot. Vi arbejdede 24 timer i døgnet. Jeg var i gang og i gang og i gang og i gang, og der var ikke nogen slukknap. Elevatordrengen vil have lidt af dig på vejen tilbage til værelset. Stuepigen vil have lidt af dig, når du er på værelset. Og jeg mener ikke seksuelt. Jeg mener en del af din tid og din energi. Og så dæmrede det for mig. Skal jeg tilbage og være en del af det? Nej. No one compares with you, and these memories lose their meaning when I think of love, something new. I know I'll never lose affection for people and things that went before. I know I'll often stop and think about them. In my life, I love you I love you.